Den elektroniske parkeringsbremse sikrer, at køretøjet holder helt stille, når det er parkeret. Den aktiveres automatisk, når motoren slukkes. Når køretøjet holder stille, motoren er stoppet, og køretøjet holder stille, fastlåser den elektroniske parkeringsbremse automatisk køretøjet, når sikkerhedsselen spændes op, førerdøren åbnes eller motoren standses. Denne meddelelse og P-indikatoren på instrumentpanelet bekræfter, at den elektroniske parkeringsbremse er aktiveret, samt advarselslyset på kontakten. Den elektriske parkeringsbremse frigives automatisk, når køretøjet starter, så snart du begynder at accelerere. Derefter slukkes advarselslysene på kontakten og instrumentpanelet. Husk, at i andre situationer end et bevidst motorstop, f.eks. når motoren går i stå, aktiveres den elektroniske parkeringsbremse ikke automatisk. Så du skal anvende manuel tilstand. For at gøre det skal du blot trække i kontakten. Lyset i kontakten samt P-indikatoren tændes. Hvis du åbner førerdøren, mens motoren stadig kører, advarer en dobbelt advarsel dig om, at den elektroniske parkeringsbremse ikke er blevet aktiveret, der lyder et bip, og meddelelsen "Aktiver parkeringsbremsen" vises på instrumentpanelet. Husk, at når du parkerer på en skråning, skal du holde kontakten ude i et par sekunder for at opnå maksimal bremsekraft. For at frigive den elektroniske parkeringsbremse manuelt skal du slå tændingen, trykke på pedalen på den normale måde og derefter betjene kontakten. Advarselslysene på instrumentpanelet og kontakten slukker for at bekræfte din handling. Til sidst skal du kontrollere, at den elektroniske parkeringsbremse er aktiveret korrekt, før du forlader køretøjet.